God jul! Og det er godt bakker. Så får du den. Der er en godt bakker. Ja, kommer det. Får du også opført dig pænt? Ja, er du sikker på det? Hej, selv god jul. Er der ikke nogen pakker? Jo, nu kommer En den. tom? Der var noget der. Det er til Hannes. Hvad er for noget? Hannes. Hvad har han over hen? Det er til Hannes. Kan du sige tak? Så kommer den næste. Det er for en pakke. Ej, det er til Sean. Hej, Sean. En pakke til Sean. Jeg pakker til Sean. Så giver jeg julen til Sean. Open gør den bare, open. Jeg kan sige, jeg har ikke briller i det. Han har ikke nogen briller. Nej, jeg har ikke briller. Nissebriller. Kan man høre om det? Det er nok Nisse Pox-briller. Nå, det kan være. Jeg kan sige Der står A på, tror jeg. Det var der A. Ej, det er det, ja. Det er til Axel. Nej, det er til mig. Værsgo, Axel. Hvor er du heldig, Axel. Det er et A for Ankel. A for Ankel. Det er mig. Det er til Ankel. Det er Ankel Dankel. Det skal Du hedder Ankel Stankelben. Ankel Dankel. Ankelben. jeg kan ikke se det. Ja. Det er til Hannes. Det var til Harry. Hvad siger man så, Hannes? Sæt dig det. Jeg har ikke mere gave. Kan du sige tak? Nej, jeg har mere her. Jeg har mere her. Der er mere der. Ja. John, Det er til Axel. Axel. John, Hun har kyssemøssemund. Kyssemussemund. Der er ikke nogen med. Der er en nissedejmer med kyssemøsser. Det er til Liam. Hvor er Liam, Liam? Liam sidder her. Det er til Liam. Liam sidder her. Det er Liam. Silas han sover bare. Liam skiver. Det var han, der bestilte en eller anden. Ja, det er til. Det bøjler, jeg mangler. Men det er til Axel. Axel. Hej Axel, du har aldrig været på 2 gaver. Hvor heldig. Tak, far. velkommen. Det er til Shin. Det er igen til Shin. Sean, Ej, sådan. Sean, Sådan skal du gælde Sjen. Nu skal du gælde Sjen. det er en julemand. Sikke en mærkelig julemand. Ja, men han skal jo også, han er jo rundt og taler med 10 millioner børn i dag, ikke også? Nu kommer det igen til Axel. Det er han for mig. En til Axel. Ej, Axel, hvad er du heldig? Hvad så, Hannes? Nu kommer endelig til Hannes igen. Ej. Hey, julemand. Og det er lige dit rensdyr, der bankede, for det var rimelig hæftigt. Der kommer en igen. Det er til også Axel. What? Axel. Hej, Axel. Sikke en god dreng, du har været. Sikken i gaver, Tak, han har. du har. Tak. Det var fedt, gang. Det er til Silas. Silas. Ej, Silas på igen. Nå, det... Silas har fået sin første julegave. Nu kommer igen til Hannes. Ej, Hanni. Ej. Hvor vil det er, så kan vi jo dele. Pas på. Nu kommer til os til Axel. Ej, ja. Hvor vildt. Hannes, hvad siger man så? Det er til Liam og Silas. Ej, Liam og Silas, begge to. Ja, det er Liam. Silas fik jo julepakke. Ej, det er til Hannes. Hannes. Hannis igen. Ej, du er heldig, hva'? Hannis. Ej, nu
skulle der ikke mere gaver til børnene. Ej. Så er der ikke flere gaver til børnene. Nej, og der er det heldigvis ikke her. Det er til os til Hannes. Og også til Hannes. Ej, Hannes. Skal vi sige tak til julemanden? Men nu har vi gaver til de store. Og det skal vi lege. Ja, det skal vi lege til hvem det skal have. Så vi skal nok vente til Sally kommer. Okay. Så vi er stille mig her, han Så kommer. lægger vi den der. Så det er til at lege med, det er til pakkelej eller sådan noget? Ja. Pakkelej. Ej. Ja. Så vil jeg rent faktisk aldrig have prøvet det. Så jeg skal jeg. Der er også en her. Men der er også en her. Det kan jeg ikke huske. Ja, der er også en baby, ved til. Det er til Roald baby. Nej, til mig. Vores baby. Valdemar. Valdemar. Tak, julemand. Tak, baby. Og jeg skal også gå til en andre barn. Hvad siger, hvad står der Vi på ses. det? Tak. Du har klemt os julemanden. Farvel. Vil julemanden have julemanden er frem. Tak, julemanden. Selv tak. Selv tak. Julemanden. Farvel. Hej, julemanden. Ej, farvel, julemand. Hvorfor julemanden? Axel. Hej, vil jeg sige julemanden? Nu vil jeg sige julemanden. Hej. Ja, kom. Så tager vi et billede til julemanden. Tager vi lidt. Ja, jeg kommer også lige med her. Spørgeren vil komme igen til næste år. Nej, lad ham holde den, Axel. Bare gå over til julemanden. Tak. Så, Hannes. Hannes, kan du give julemanden klem? Kan du give julemanden klem? Yay! Vi ses næste år. Bye bye, julemanden. God jul. God jul, julemanden. Farvel. Bye bye. Du sover sådan ud. Jeg skal gå ud. Ja, du kan godt tage sover ud. Skorstenen er ikke derude. Han tror, skorstenen er derude. Hej, hej, julemanden. Jeg har fået ud af vægten. Det tror jeg også, jeg kan. Julemanden har